Her er lidt hjælp til animationen i punkt 2. Igen, vi har en graf hernede. Denne gang er det grafen for funktionen sinus til t plus c. Og t er vores variabel. Det er altså den, vi har ud af den vandrette akse her. Og igen, for overskuelighedens skyld, har jeg kun tegnet grafen for positive t-værdier. Den kunne sagtens tegnes for negativ også. Og c er det, vi kalder faseforskydningen. Så det er en parameter, en konstant, som man også kan se, hvad sker der ved forskellige værdier af C her på skyderen. Jeg kan igen skrue lidt op for T-værdien her og se, hvad der sker. Men lad os først se, hvis jeg nu skruer helt ned til, at T er lige med 0. Så svarer det til, at retningspunktet for T, vi har jo igen en enhedscirkel herover med radius 1, og punktet her, det svarer til, at t er lige med 0. Og nu starter jeg simpelthen her i en vis vinkel, afgjort af, bestemt af faseforskydningen her. Den mørke buelængde her har længden i det her tilfælde 0,74, så det er sådan set den, jeg varierer her. Så jeg varierer altså startpunktet på enhedscirklen. Nu kan jeg se, det der, jeg starter. Så igen, længden af den blå bue her er altså præcis længden af det blå linjestykke hernede. Så det her har længden t. Men det er den samlede vinkel her, altså den blå plus den sorte buelængde her, det er jo den, der er inde i sinusfunktionen her. Så det er sinus til t plus c, der bliver afbildet. Så det er igen det svarer altså til længden af, eller det svarer til det her linjestykke, som jo også er det herovre. Sinus til retningspunktet for c plus t. Så kan man altså variere faseforskydningen. Den kan også blive negativ. Og hvad sker der, når vi varierer? Når vi ændrer faseforskydningen, ja, så kan vi se, at grafen den bliver bare forskudt i vandret retning. Det svarer sådan set bare til, at begyndelsespunktet er et andet. Så er det lidt op til jer at argumentere for, hvad der sker med perioden, svingningstiden, bølgelængden.